Altså, jeg kan sagtens, både efter skole, men også i weekenden, jeg sagtens finde på at tage toget ind til København, og så bare gå rundt i nogle timer, og så bare alene bare fotografere folk. Altså, det er spændende ligesom at observere folk, som ligesom enten laver noget spændende, eller ligesom har en historie i ansigtet. Når man tager billeder, så kan man ligesom fortælle en historie bare ved at kigge på personen. Billeder, jeg tager, de viser jo ikke et perfekt liv på nogen måde. Der er ikke noget filter på, at det er bare normalt menneske uden noget. Og det gør jo så, at folk ligesom også har muligheden for at se, hvordan et normalt menneske ser ud, og ikke det her opstillet billede. Hvis jeg synes, der er nogle billeder, der ligesom er interessante eller gode, så plejer jeg at dele dem på Instagram, så andre folk også ligesom kan se. Det er jo grunden til, at jeg ligesom tager billeder. De fleste synes nok, det er lidt mærkeligt på en eller anden måde, at ligesom gå rundt og tage billeder af fremmede mennesker. Der er nok nogen, der ligesom føler, at man udstiller personer på de sociale medier, når man ligesom tager billeder af dem og så ligger dem ud. Jeg ved egentlig ikke, om jeg synes, det er okay. Det er jo på en eller anden måde dårlig stil, ikke? Men alligevel så føler jeg, at der er nogen, der er nødt til ligesom at dokumentere virkeligheden af, hvordan den ser ud. Alle søger ligesom det perfekte, og det uperfekte er nok noget, som lidt ligesom er ved at forsvinde, især på grund af sociale medier. Og derfor er det ligesom spændende at vise noget, der måske er uperfekt. Hvis der ikke var nogen, der gjorde det, så ville der ligesom være et forkert syn og billede på, hvordan verden så ud, og at alle folk ligesom var glade og havde det perfekt, ikke? Hvis folk føler noget, når de ser mine billeder, og de så måske tænker en ekstra gang over tingene, så er det ligesom det hele værd.